så er det altså farvel, Grete. Du mener det ikke, Jens? Jo, der er krig, jeg må afsted. Du må endelig være forsigtig, Jens. Hvis du dør, så kan jeg ikke leve længere. Nej, det kan jeg heller ikke. Ja, mene Jensen, så er det nu. Vi drager omgående i felten. Farvel, Grete. Hvad med mig? Ja, der.